kan man ju så hem och så när man kommer hem så ska jag också ha sent och bilder och husen de var fullständigt väck. Och här var jag så bespänt, här var jag spänt på hans mor, gammal mor och hans syster. Men de var løbet i Gudtog, og dem har jeg hørt her i Ønfor. Hans mor og søster, de har jeg godt, men de er sat under jorden i 22 dage med skrigen, der jeg raser. Så har de ingen mere mad, så blev jeg sendt øl og op, at de skulle prøve at give noget mad. Ja. Og der var hans mor og søster med, og så fik beskyttelsesrummet en guldræk og se de der holdt sammen. Nå. Vi var for fransk til at begynde med. Og så vidste vi alle. Men så var jeg jo i gammel fransk med i Frederikshavn, fik vi opspurgt i Mutter, jeg tager. Og så var jeg nede ved ham, cyklet der ned til ham. Åh, jeg var så interesseret. Jeg var så interesseret. Jo. Så har jeg oversat dig. Og det gjorde jeg så til nu. Så skrev jeg, så døde ham Mutter. Så skrev jeg til ham, men han kunne skrive på tysk, for det var nogen vanskeligt med at få øvrigt spæn og fransk med at det kan. Ja. For den, de, nu, de unge, de lærer jo i dag. Ja. Og så kom han og besøgte os, ham og så en familie, ham og hans kone og en familie til. Og de kom op til Aarhus og jeg i aften klokken halv 8, halv 9 eller sådan hen på aften. Og så gik jeg ud på Trappestjernen, de kom i en ny Volvo. Og så gik jeg ud på Trappestjernen, så kom jeg rundt hen mod Trappestjernen, så stod jeg lidt nedenfor. Så grej jeg. Så så han. Goddag, Anton. Hvordan tager du det? Hvornår var det? Er det i senere tid? Nå, nej, det var da i... Det var da lige som vi var kommet til Aarhus. Ja. Det var nok i 60'erne. Det var nok i 60'erne, ja. Det var nok i 60'erne. Bedst i 60'erne. Jeg tjente jo, og jeg... Hvad siger? Jeg tjente jo, og jeg i... Jamen, der har 58 eller sådan noget, ja, og der kan jeg huske, at Oscar var vist dernede på motorcyklen. Ja, det var han nemlig. Ja, det var han nemlig. Og, ja. Og der var et eller andet med nogle døre, han kunne kende, der var udskåret på en bestemt måde. Jamen, dem var her. Ja. Det var hans garagedør, og dem har jeg ikke skåret ud. Jo. Har jeg bygget det hele op? Ja. Jamen, jeg har vist forstået, at de har hus. To etager. Første krig, jeg havde så stort en hus, så det er jo sådan noget. Der var jeg dernede, der var jeg med Nilla. Jo. Og det så, tror jeg godt, jeg har hørt. Ja. Det er nogle... Og så var jeg altså og snakker om dem der i bussen, og... jeg skulle besøge dernede. Og så siger han, jamen det her, jeg skrev til Sjæron, at vi skulle bo på det hotel i Colmar. Det er nogen 4 kilometer fra Anders Vier, og der skulle vi være klokken 6:30, eller med 6:30. Og da vi kom ind på hotellet, der sagde Sjæron og Helene, så Marlene, de sagde det her. Ja. Så kom de jo op og tog kremhælder. Vi helste. Ja. Så blev de jo holdt. Nå, dem der sagde, de vidste jo så, men de er, de kunne jo ikke stå, hvad er det for noget, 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 det var blevet jo meget snak om. Ja. Og så var de jo med op på værelset, og så skulle jeg skrive mig lige at spise, så sad de op på værelset, så sagde vi at snakke om aften, og så ville jeg komme hen på torsdag morgen. Nå. Jeg kan håbe, at der er jo et par dage til, og så. Og så kom jeg hen, og så skulle vi ud til Amas Vier, det var 4 kilometer, så sagde vi skal lige holde ved en blomsterhandler. Jamen, så meget kan vi nok snakke. Nej, så jeg vil have en blomster med til Madeleine. Nej, hun er blomster nok. Nej, jeg er sgu en 20 blomster. Ja.
jeg havde programmet med ned til salon, og det løste han jo så. Og så havde jeg jo ruteren, havde jeg jo turen dernede. Og så kommer I her igennem, altså Amersvier, der, og det er klokslet. Og så står der en flaske vin herinde til hver og husgæsteren, eller hvad kan det komme? Ja. Rejseren. Så vil han forære, at han synes jo, han skylder danskere så meget på dag om. Det er også lige godt, men og så gik jeg til chaufføren. Det er vildt herinde. Ja. Så gik jeg til... Ikke stoppe? Nej. Så gik jeg til gaten. Det kan jo ind. Jamen det skal I jo. For han blev jo mødt på nærmest, hvis ikke de vidste, der nok der var dernede. Ja. Jamen det kan vi ind. Vi må ind og tage hul på, uden for vores tur. Og... Ja, det er noget pjat. Og så... Så snakker jeg med en nede på trikket, og han blev lige stresset. Han så, det skal de. Nu følte vi op til chaufføren. Jo. Og det var jo, vi sagde op til chaufføren, og der har ikke tyde i Amers, vi har sagt den på den, og det gjorde han også. Og der stod vind, havde godt sagt. Nej. Det var godt nok galt. Og det fik de jo ved holdt sammen, eller de ikke som rygte. Ja. Ja, og de stod derude, og de var lige stille. Og vi råbte holdt, men han råbte. Der blev vi gerne også. Ja. Og de har bjerget dernede, det kan du stå under for. Jo. Det er mø. Jeg har aldrig tit med, vi var der ude i bussen, og vi var bjerget med. Sharon og Marlene, de tyrene tog med mig ud, de vidste jo her med at rejse noget. Ja. Det er... Jeg har aldrig set noget i Norge, som det er med til det der. Ja. Det er kolossalt. Det er fantastisk. Jo. Der var sådan et sted. Og der tog vi i øjre. Som nogle klipper, og der lå et stort hotel der, og så siger man, så var jeg så forunder, jamen vi kan køre derop, så ville jeg ikke i kamp, og så kører vi derop, jamen det lå helt ude på sådan en spids, jamen det er i motorvej, det er i, det er i, og ej, det er fantastisk, det er godt nok fantastisk.